inspiration bag. Så ja. Okay. Jeg har rigtig meget til den. Vi sætter lige Emilies hår. Vi laver 5 franske flytninger. Nej. Samtidig tænker over, hvor dejligt man lige er. Kan ikke lade være ham, og siger, og det er en, der savner mig. Jeg ved det, bare hold kæft og nyde det. Jeg ved det. Shit, mand! Så gør jeg på tegn! Hun sad lige deroppe, så hun bare... Det var fun. Det var fun. Hold lige for kuldegysninger og hårdmusik. Hold lige, kan jeg slikke min trøje? Jeg skal lige have noget et kram på. Nej, det skal ikke komme ud over det hele. Er du sød? Hvor var du sød? Er klar, Karoline? Du, vil du høre det? Kan du fortælle, hvad det er, der sker, når det er, det... Jeg får sådan noget kriller ned fast. Åh nej. Jeg får sådan noget kriller bag ned til ryggen. Nå, lidt som sådan her. Ja, det er ligesom det. Må jeg få min kulesanger? Skam! Jeg vil helst ikke vide, hvad du er, du laver med din hår. Ret med hårskum, så det var helt vildt. Kom, mand. Kilde. Ej, kilde! Så er vi ankommet i Vejle. Og nu skal vi med bussen. Og det er den gule bus, vi skal med. Woohoo! Pia! Bussen holder derovre, så... Ej, skal vi med de der? Vi er på vej til Legoland. Vi skal have det sjovt. Og det er først i morgen, vi skal optræde. Woohoo! Hej! Glæder jer til Legoland? Ja. Yes. Jo. Woohoo! Er I trætte? Ja. Hvorfor er I trætte? Fordi vi har ventet på jer i her lang tid. Så langsomt. Ja. Det er det.
Cheerleader-Meisterschaft. Samstag, 2. Mai. Klasse sympathische Einlagen. Dazu tolle Abendschlitten bis zum Abwinken. Wie bei allen Events mit Saisonpass ohne Eintritt. Der Saisonpass lohnt sich bereits ab dem 15. Saisonpass. Lecker! Do you love dancing and gymnastics? Then come to the Cheerleader Championship 2nd of May. There'll be dancing, rhythms, and lots of classic American songs. Han er for lækker, ham her. Oh my god! Ej, jeg skal være lavet cheerleader. Ja. Ja, de skal lige lave cheerleader. Aldrig nogen, der står der. Ja, ej, så er det godt lige lavet. Find noget, vi kan prøve. Ej, skal vi have sådan her? Det er Pee-wee. Oh my god! Shit! Det er da tough. Ej, hvor er det fint. Ej, det er over der, bror. Ej, der er barnevogn. Og svømme. Ej, der er vand. Og bordsvømme. Ej, der er hunden. Sigge? Nå, ikke koalabjørn. Koala. Fuck, prøv lige at overveje det der. Så kommer man ind. Ej, vi skal prøve noget. Ja, det er ikke alt det der lorte. Det er Er det en sjov tur? Ja. Er I våde? Ja. Fuldstændig gennemblødt over det hele. Surboks. Står I og leder efter dem? De står nu. De kommer nu. Kommer nu til de der. Jeg har taget mig tasker. I har meget vådt hår, piger. Ej, hvorfor må vi Og vi er ikke så godt. Du gør det så ikke, du kan se jer. Nej, det ved godt, jeg nej, De blev bare helt våde. Ej, Julie tror helt tørt. Nej, sammen. Jeg har også sødt. Så der der. Jeg kunne se, at det ikke kom så i flandet. Ej, hvis ikke man vil lyse på den her. Og din flætning er min shorts er bare sådan noget. Man kan bare ikke se det. Jeg føler, jeg har bukser rigtig meget, ikke? Under se min, de er sådan helt mørkeblå, dem her. Heldigvis hvidt. Ja, okay, min er jo helt mørkeblå, så man kan se. Jeg har tisset i vokserne der. Det er virkelig ubehageligt. Jeg har jo meget, jeg har haft